veninde, Karen, hun ville gerne have hjulpet mig i dag. Men jeg sagde næsten bliksen. Ja. Nå, det var stjerneskud. Se, til stjerneskud, der skal vi bruge lidt måneskin. Ja, det putter vi ned i en skål. Og sammen med det, der giver vi det en smule stjernestøv. Og en knivspids djævelhorn. Men pas på, endelig ikke for meget. Det kan blive frygtelig stærkt. Ja. Så skal vi også bruge lidt skø. Ja. Hvis det der ikke er skøfrit. Ja. Se, her skal vi være varsomme. Tag endelig ude fra siden. Eller skum lige det øverste lag væk, så ikke vi tager der, hvor vi har trådt. Det kan blive frygteligt surt, vil nogen sige. Ja, skulle det alligevel blive lidt for surt, så kan vi nå at redde det med en smule frisktappet mælk fra Mælkevejen. Ja. Se, olien, som vi skal bruge til at stege i, har jeg selv fremstillet. Det er ægte sololie. Ja, jeg dyrker de skønneste solbær og solsikker i Sankt Peters baghave. Ja, der er godt nok lidt langt derud. Men så tager jeg bare Karlsvognen. Ja, Hallis komet, den iler også derud, tur-retur. Men der er ingen siddepladser. Nej. Det er for øvrigt en guddommelig tur derud. Ja, man iler lige igennem himmerider og langs med lydmuren og forbi den nye og den gamle regnbue. Ja, så passerer man også Venusbjerget. Ja. Der ligger for øvrigt en guddommelig nudistlejr. Ja, der har jeg ikke været. Ja, der skal man nemlig være marsbar. Ja. Lad mig råbe om de himmelblå. Ja, se, nu skal retten så stå og stege i solen i godt 20 minutter. Se, her kan vi også få et lille problem. Jeg har været ude for, at nogen har været ved at lave sol over Gudhjem. Men så må vi vente. Ja, ingen stress og ja. Fordriv eventuelt ventetiden med at pudse glorien. Ja. Se, nu må jeg indrømme, at jeg har snydt en smule, så I kunne se det færdige resultat. Ja. Man slutter af med at pynte det hele med en lille smule nordlys. Ja, man må da sige, at det er et syn for guder. Ja. Se, når man spiser denne ret, så er det, man kan høre englene synge. Det er også mig. Se, hvis der skulle være nogen, som var interesseret i, og nu skal jeg passe på mine skåner, ikke brænder af her. Så, hvis der var nogen, der var interesseret i opskriften, så mød mig på Cassiopeia. Ja. Men husk, følg alle 10 bud. Ellers kan man få en frygtelig dårlig mave. Det fik Sankt Peter, hvor herud til lokum. Så har jeg bare én ting at sige. Det er velbekomme. I er hermed alle inviteret til en himmelsk mundfuld på gensyn.
når den danske sommer foldes ud og viser sit talent. Fluks man drages ned mod stranden, det er sådan en slags trend. Man kan undres over synet, og man tror, at man har drømt. Men ret ofte er det mareridt, som melder sig på skrøm. Dengang ærbarheden sluttede med en kjole under knæ, og man lod sig ikke friste, før man havde talt til 3. Det var måske problematisk at have cykelspænder på, men det glemte man totalt, for pigens øjne, de var blå. Ak, for længe siden overgav jeg mig til fandens vold, da han skabte kvindens sjæl, han vidste fornuft for mandens knold, så vi rigtig kunne blive skøre, når hun står i Eva Luk, og hun stille os forfører, uden vi egentlig siger et muk. Der er ofte trængsel på en søndag ved det store vand. Man kan lige klemme sig ned på 20 centimeter sand. Det er svært at spise æggemader under disse kår, for de æggemader havner mellem nabokonens lår. Før i tiden kunne man tale til en pige helt normalt. Nu om dagen så kommunikerer man sådan nærmest digitalt. Og pas på, hvis at du spørger, om hun kommer ned fra Als. Og så har du hendes arme snørret rundt omkring din hals. Og på Ishøjstrand, der har de vist et afsnit kun for mænd. Skønt de holder sig diskrete, eller dog et farligt rend. De vil gerne vise frem, om de har pose eller sæk. Jeg skal ikke vise noget frem, så jeg holder mig sgu væk. Når så ballerne bliver varme, så skal alting køles ned. Og forleden, så var det en, som ude bølgerne sig smed, og så lå han der på ryggen, bølgeskuld omkring hans krop. Og man kunne så notere, periskopet det stak op. Det fortælles, at man nemt kan lave om på vores figurer ved at mixe lidt på gener og så klone lidt på lur. Jamen tænk, hvis nu en G-streng skulle flyttes hen et sted, og de sjove tanker automatisk ikke flyttede med. Jeg betragter mig nu ikke for at gå sådan på tværs, men en gang imellem så er tidens ånd en del pervers. Er det virkelig nødvendigt, at et plastel bliver til snavs? Det er faktisk sådan, at pigerne sidder på mændene over skravs. Og så mænd med fede maver skabt af ølrationsformat. De har ingen hæmning om at ville holde det privat. Når en sumo bryder sådan over strandens mangoleer, så noterer man, der findes mange størrelser på blæer. Børn kan være vældig søde, bare de bliver ude i vandet. Der er kun problemer, når de med os andre bliver blandet. Man skal starte med at give dem 100 kroner på en stus. Så er det muligt, man får fred at drikke sig en enkelt sjus. Jeg kan huske, at kong Frederik, han havde en skonnert på sit bryst. Nu om dagen så er tatovering blevet hver mands lyst. Man kan fylde hele kroppen, eller bare skrive mor. Og på visse steder står der også skrevet Elinor. Folk, de sidder og så græder, og jeg tror, det gør ondt. Men det er da nok deres egen skyld. For det er da ikke sundt, at man stikker ting i kødet, både nåle eller ring. Selv på tungen er der nåle, de spiser ingenting. Nå, måske skulle jeg cykle hjem og lukke trygt min egen dør. Og på vejen, så kunne jeg jo lige købe den avis, der tør. Efter kaffe og lidt fjernsyn, så kunne jeg slutte på side 9. Med smil på læben, så ville sådan en glad dag være forbi. Satan, nu skal du prøve noget sjovt. Ja. Du må ikke kigge. Og når jeg skubber noget under bordet, skal du gætte, hvad det er, ikke? Det kan du godt finde ud af, ikke? Jeg skal gætte, hvad det er, der kommer ind under bordet. Ja. Okay. Er det svært? Nej, okay. Skal du ringe til en hjælper, eller hvad? Nej. Nå, det er godt. Prøv, hvad er det her?
Det er en papkasse. Ja, dygtig, Dan. Du er da så dygtig. Hvad så det her? Det er sådan en forbindingskasse. Ja, hvor er du dygtig. Du kan det der, hva'? Og du er din livligner i brug, ja. Hvad så det her? Det er en værktøjskasse. Jamen. Og så, hvad er så det her? En kokasse. Ja, Dan, det er rigtigt. Det er godt, det der. Det er fredag, og så er det tid til Tage Thysens tidlige aftenshow med deres vært Tage Thysen. Hold nu op. Sæt jer bare ned igen. Nej. Stop nu. Okay, godt. Mine damer og herrer, vi har fået royalt besøg, så jeg er en lille smule nervøs i dag. Der er nemlig sket det utrolige, at vi har fået en henvendelse fra England, helt over fra London af, at hendes majestæt, dronning Elisabeth, har ønsket at deltage i Tage Thysens tidlige aftenshow. Det er noget af et scoop, mine damer og herrer. Og hvad gør man? Hvad gør man, når man får sådan en henvendelse? Det er jo klart, at man inviterer hende over. Så skal vi ikke bare se at komme i gang, så jeg måske kan få løsnet lidt op for nerverne. Blandt venner kaldet Lissi. Jeg vil nøjes med at kalde hende for dronning Elisabeth. Ja, deres mig rigtig meget stat. Vi var jo noget forvirret på redaktionen, da vi fik at vide, at de kunne tænke dem at aflægge besøg her i Tage Thysens tidlige aftenshow. Fordi, hvilke nogle spørgsmål stiller man sådan en dronning? Det havde vi jo ikke nogen anelse om, så vi begyndte jo at snakke på redaktionen. Hvad kan vi finde på? Det er jo naturligvis ikke hvad som helst, at de vil gå i dialog omkring. Her tænker jeg på sådan nogle emner som porno, på deres pinlige kronprinsessøn med de alt for store ører og en elskerinde på deres alder. Eller det faktum, at forfatteren bag Harry Potter-bøgerne rent faktisk tjente flere penge end dem sidste år. Det kunne de vel ikke tænke noget at snakke med mig om. Det kunne jeg ikke forestille mig i hvert fald. Så derfor så blev vi værd med at stille sådan nogle spørgsmål. Så er der sådan nogle ting som deres familie, deres børn og børnebørn og svigerbørn. Det er vel i princippet ting, vi bør gå i en stor bue udenomkring. Er det ikke det, var? Det er jo rimelig pinligt, det der foregår det år, så det lød vi også være med. Så er der selvfølgelig deres mand, prins Philip. Ja, her hos os, der har vi jo prins Henrik, og ja, efter hende Mary, hun er kommet til, så er han vel efterhånden dumpet ned på 4. pladsen. Men hvordan er det egentlig med deres Philip? Han er vel efterhånden helt ude af top 10, kunne jeg forestille mig. Ja. Nej, men ved I hvad, jeg bliver simpelthen nødt til at spørge dem her til sidst. Nu da de er englænder, og jeg er dansker, har de så forstået en rygende fis af, hvad jeg sidder her og sagt? Nej, det tænkte jeg nok. Så skal vi ikke bare sige tak til dronning Elisabeth og komme godt hjem til United Kingdom? Tak skal I have. Det er altid godt lige at varme op med en dronning. Ja, nu er vi klar. Nu er vi klar. Den næste gæst i denne damerunde er en meget farverig, altid glad, altid positiv, altid forrest, når der er sjov og ballade. En politiker, som er højt elsket i det ganske danske land. Tag godt imod Marianne Jelved.
Marianne Jelved! Marianne Jelved! Nå, der er du. Jeg lige ved at tro, du havde brændt mig af. Nej, jeg kunne bare ikke lige bestemme mig for, hvilken side jeg skulle gå op i, fordi der kan ligge politiske undertoner i hvad som helst. Nå ja. Det er jo klart. Lad os hoppe lige ud i det. Jeg har hørt, at du har fået foretaget en tatovering. Passer det? Og kan vi få lov til at se den måske? Det er korrekt. Jeg har fået foretaget sådan en indgreb. Men min blufærdighed tillader mig ikke at vise den til andre end min mand, og så selvfølgelig pigerne på mit aftengymnastikhold. Jeg har fået engraveret vores partibogstav B på den ene balle. Okay. Nej, så får jeg en god idé. Hvad med jeg så også får et B på den anden balle? Så når du bukker dig efter sæben, så står der Bob. Og du? Når du så rejser dig op igen, så står der Bip. Bip, Bob, Bip, Bob, Bip, Bob. Okay. Nej, jeg har fået det stift bag, jeg skal have. Nå, okay, godt. Jamen, så en anden ting. Du skulle jo ifølge BT have udtalt, at du godt kunne tænke dig at lære at stå på skateboard. Passer det? Det er korrekt. Jeg synes, der er lidt langt mellem kontorerne inde på Borgen, så jeg tænkte, at hvis nu jeg tog et skateboard mellem møderne, så ville det gå lidt stærkere. Så jeg har allerede begyndt at samle udstyr, og jeg har allerede fået en cykelhjelm af Poul Nyrup. Han siger, den kun har været brugt en gang. Nå, okay. Ja. Jamen, det lyder da alt sammen spændende. Jeg vil ønske dig held og lykke med dine projekter. Marianne Jelved, mine damer og herrer. Ja, den næste gæst i vores kvinderunde her er, ja, jeg kan godt sige det, røbt over for jer, det her, det har jeg virkelig glædet mig meget til, det her besøg. Det er nemlig ingen ringer end modellen, skuespilleren, forfatteren, Katja Keen. Ja, tak. Katja, værsgo og sidde ned. Ja, jeg må jo sige, at det her møde har jeg jo glædet mig meget til. Og jeg kunne jo selvfølgelig godt have tænkt mig, at det havde foregået under sådan lidt mere private forhold, men det synes din kæreste var en rigtig dårlig idé, så... Ja, han kan godt have nogle ret hårdslående argumenter. Ja, må ikke. Men nu til spørgsmålene. Du slog jo dit navn for alvor fast som pornomodel i USA. Et erhverv, som vi er mange, der begræder, at du nu har lagt på hylden. Og i dag kan man vel nok sige, at du er temmelig langt fra Las Vegas. Hvordan har du det egentlig? Altså, jeg har det godt. Ja, i den her dokusoap, du medvirker i, der har du tidligere fortalt, at du er ked af, at du ikke har lige så mange replikker som de andre medvirkende. Er det noget, der går der på stadigvæk? Altså, det er jo klart, at man gerne vil have lidt mere at sige. Måske det så var en idé at vende tilbage til pornobranchen. Der er du da i hvert fald på, om du så forstår, hvad jeg mener. Ja, jeg forstår så afgjort, hvad du mener, men jeg er jo rent faktisk begyndt at skrive nu. Jeg er allerede kommet til kapitel 1. Ja, og det er selvfølgelig også meget godt. Men når alt kommer til alt, så vil vi jo trods alt helst se dig på det hvide lagen. Læret, mener jeg selvfølgelig. Men du skal da have tak, fordi du kom og fortalte din spændende livshistorie, og kom godt hjem. Ja, Katja, det skal du desværre. Kom snart igen. Ja. Der blev pludselig meget varmt heroppe. Mine damer og herrer, den næste gæst i dagens damerunde er nok en politiker. Og en næsten lige så farverig som Marianne Jelved. Nemlig ingen ringer ind,
Ritt Bjerregaard. Tak. Jeg mødte lige dronning Elisabeth ude bagved. Hun påstod, at hun overhovedet ikke var kommet til ord, da hun var herinde. Det synes jeg simpelthen er en skandale. Det kan let få alvorlige konsekvenser på den politiske scene, hvilket er meget uheldigt. Vi siger hallo, hallo, jeg ved godt, du er hjemme. Okay, godt, ja. Og den næste gæst, mine damer og herrer. Godt. Ja, du sidder der, ja. Jamen, så sidder jeg her. Godt, ja. Ja, jeg har jo hørt rygter om, at du vil oprette et nyt ministerium, når, eller skal vi sige hvis, at I kommer til magten igen. Kan du løfte sløret lidt for, hvad det går ud på? Det er korrekt, Tage, at jeg i øjeblikket ligger med Mogens i forhandlinger, altså, om at oprette et nyt ministerium, hvor jeg vil udnævne mig selv til minister, hvilket jeg synes vil være på sin plads. Godt. Det drejer sig om et drikkevareministerium. Er det korrekt? Det er korrekt. Jeg synes simpelthen, at vi trænger til en pedant til fødevareministeriet. Jamen, hvorfor? Mad og drikke har jo altid hørt ind under et. Jo, men Tage, nu er det jo sådan, at jeg har tænkt mig at få Danmark på verdenskortet med nogle nye spændende drikkevarer, som for eksempel æblejuice og æblebrændevin. Og så er det smart at have ministerierne adskilt, når man skal eksponere globalt.